Mit navn, det er Peter, og... Hey, kan du hjælpe mig noget? Vi sidder lige midt i den 20. Okay. Okay, vi ses lige om lidt. I Danmark har talent skal jeg optræde som buetaler. Har du set min næsespray? Gider ikke lige vente lidt? Okay, okay. Min allerførste dukke... Har du to minutter? Jeg købte min allerførste buetalerdukke for cirka 10 år siden. Okay. Og det var Louis Armstrong. Jeg købte ham, fordi jeg altid har været vild med swing og jazz og alle sådan nogle numre. Er du i tvivl, eller hvad? Da jeg var inde til audition, tænkte jeg faktisk, at Peter Frödin ville være på min side. Ja, prøv at... Men han var faktisk i tvivl. Prøv at se det der fjæk. Man kan slet ikke lade i tvivl. Men hvis der er noget, jeg var glad for, så var det, at jeg... Det kan ikke lade sig gøre at være i tvivl her. Mr. TV himself. Han godt kunne lide optræden. Peter som kollega, han er... Han er et rigtig, rigtig, rigtig... Hvad var spørgsmålet? I aften har jeg taget min allerældste ven med. Så. Dig. Så jeg håber, den her den går lige i Peters hjerte. Fordi den her sang den betyder rigtig meget for mig. Og jeg håber også, den betyder rigtig meget for alle dem ude i Danmark. Ses morgen. Peter er helt vildt dum. En vaskeægte verdensstjerne på scenen lige nu. Det er nemlig det, vi skal, så tage rigtig godt imod Peter Nørgaard og Louis Armstrong. Prosit. Thank you. Er du forkølet? Ja, det er lidt koldt her i Danmark. Ja, det er faktisk lidt koldt i øjeblikket, så derfor skal vi huske... Don't worry. I'm cool. Hej, Cecilia. Heater. Peter, kan du høre, der er noget smukt på vej? Oh yeah! I see trees of green, red roses too. I watch them bloom, oh yeah, for me and you. And I think to myself, I love this heart, yeah. What a wonderful world. You ready, Louis? I was born to this, yeah! The colors of the rainbow, so pretty in the sky. Also the faces of the people going by. I see friends shaking hands, say, how do you do? They're really saying, Cecilia, I love you. I hear babies cry. Oh! I watch them grow. Sorry. I'll learn much more. And I'll never know. And I think to myself, what are you looking at, y'all? What a wonderful world. He's good, isn't he? Yeah. I think to myself, Scooby-Doo, what a wonderful world. Yeah. Oh yeah, oh yeah. Hej med jer. Hi there. How you doing? Louis, hvordan synes du, Peter klarede det? It went fabulous. Så du er tilfreds? Ja, yeah, kind of. Ja. Peter, har du på samme måde som Louis? Er du okay med det? Ja, det gik okay, synes jeg. Jeg synes faktisk, det gik godt. Really? Ja, det gjorde det faktisk. Are you sure? Peter, hvordan synes du, det gik? Var du mere imponeret den her gang? Jeg elsker også den sang. Det må jeg altså sige. Og så vil jeg gerne lige bryde illusionen. Det var jo faktisk ikke Louis, som sang, men altså... What? Ja, jeg bliver nødt til at sige det lige ud. Og hold kæft, hvor er du god til det der. Her hvor jeg fra, jeg sidder. Jeg kunne slet ikke lure det, og jeg kunne ikke se det, men jeg ved det jo sådan overordnet godt.
udover det, som var rigtig dygtigt, så, så savnede jeg lidt overraskelser. Altså, jeg synes, det var meget dejligt der, men lidt mere forkølelse, måske lidt knas med maven, et eller andet, altså, have glemt teksten, jeg savnede nogle overraskelser. Jeg synes, det var måske en lille smule kælen, en lille smule forudsigeligt, I'm sorry. Men virkelig dygtigt. Men virkelig dygtigt. Og god styling, og du ser godt ud. Tak for det. Thank you. Hvad med dig, Top Gun? Hvad synes du? Jeg blev faktisk rimelig overrasket. Jeg synes også, perfekt styling. Ja. Matchende. Jeg synes også, det trak lidt ud. Men at kunne lave, synge to stemmer med én mund. Jeg kan dårligt nok synge med min egen. I know. Så jeg synes, det er godt klart. I know. Tak for det, Top Gun. Cecilie? Jeg manglede lidt momentum og dynamik i din performance, men... Det er også svært lige efter sådan noget dans. Det er det. Altså, det er jo den ene yderlighed til den anden. Men igen, hold kæft, hvor er du dygtig. Du står og synger bu-taler. Du bu-synger. Og det er jo fuldstændig beundringsværdigt, og det er du virkelig, virkelig, virkelig dygtig til. Tak for det, Cecilie. Jarl, du får sidste ord. Ja, jeg vil sige det samme. Altså, det er en butaler, Peter. Så det er jo en dukke, ikke? Men altså, ja, nu ved du det, og nu er jeg mere rolig. Jeg vil sige, du er rigtig god til at være butaler. Altså, du kan din métier. Du er super god til at være mange forskellige personligheder, uden at blive spadet inden for det. Nu var Christoffer lidt mærkelig i starten. Han sagde, alle dine lodne venner. Nu ved jeg ikke, om man kan sige, Louis Armstrong på den måde er lodden. Da! Jeg synes, der var lidt amerikaniseret udgave af dig. Altså, jeg savnede noget danskhed. Jeg savner, at du henter den lidt mere på hjemlig grund. Altså, jeg taler godt dansk. Ja, ja. Hvis Louis Armstrong... Jeg vil bare gerne have, at der kommer en... Nej, men jeg kunne godt forestille mig, at det havde været sjovere show, hvis det var Søren Pinds hoved, du havde. Og han synger jo også. Han synger nemlig også. Han har en skønstemme. Det er bare en... Det er bare et sidst. Men det var et godt sidst. Ja, ja. Tak, Louis. Også tak til dig. Tak til Louis og Søren Pind og det hele. Hvis du vil hjælpe Peter Nørgaard videre til semifinalerne her i Danmark har talent, så er det bare med at hive mobilen op af lommen og sende en sms med koden PN til 1234. Og godt så giv sig lige en kæmpe hånd til Peter Nørgaard og Louis Armstrong. En klapsalve, der kan høres. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.